vores første video, så undskyld hvis vi er lidt lort. Nå. Lad os bare i gang, lad os bare komme i gang. Ja. Som I kan se, så er vi lige startet på den her server. Minecraft.dk hvis I gerne hvis I gerne vil join. Og jeg har købt rank og sådan noget i det. Så det er bare lækkert. Jeg tænker bare at vi går hen i en eller et eller andet. Ellers skulle vi købe en base der starter med. Det er faktisk et godt spørgsmål. Hvad burde vi egentlig gøre? Tænker vi burde... Wow, hvad skal vi der? Base den koster. Eller vent. Ja. Vi går herhen og miner. Der tjener vi lidt flere penge. Ja, så gør vi det. Så får vi også lidt træ af det. Og så bliver det faktisk ikke meget bedre. Så. Jeg har 230. Jeg kommer lige til at se alle mine træ. Nå. Okay, jeg har 600 nu. Yep. Tænker bare lige, at vi farmer lidt træ hurtigt. Når er det fede, når man har donator, ikke? Prøv at kigge på mig. Her er 3. Nå. Skal vi prøve at finde en base? Jeg vil lige sælge de sidste bøger her. Ja, det gør jeg også. Har du solgt de 3? Jeg har 4 på mig. Okay, jeg kan se, at jeg har startet med sådan en gulddisk og sådan. Nice. En disk. Ja, kan jeg få guld? Jeg har diamant. Nå, kan jeg få diamant? Oh shit, det er diamant. Shit. Det tror jeg, du har ret i. Jeg siger noget, så vi gamble. Let's go. Og jeg råder jer aldrig nogensinde til at gamble. Det ender aldrig godt. Det er kun fordi jeg har fået den her gratis, så jeg gør det. Hvad får du? Ui, jeg vandt 900. Nice. Hvad får du? $50? 50? Ja. Det var ikke dårligt, var det ikke? Jo, det var sådan ret dårligt. Nå. Okay. Vi vandt det lidt. Ja. Men kan du ikke få sådan en træernøgle? Jo, men det er lidt risky. Nå, okay. 2 træernøgler. Skal vi lige riske det hele? Ej, jeg tænker vi lige Ja, vi skal ikke til at gamble nu. Nå. Black Market, det er den vej. Så ved vi det. Ja. Skal vi risk det, og så løbe den vej og se om der er en sælger på der? Okay. 3... Hvad er det? Der er dig med efter mig. Nej, det er der ikke. Han drejer den anden vej. Lad os se om der... Black Market, denne vej. Der er en til her. Skal jeg købe den? Jeg køber den. Ja. Nå, kom. Ikke op. Sådan her. Okay, det er faktisk en god celle, det her. Okay. Kan du gøre som fag også? Jeg skal bruge den eller lidt andet. Jeg lægger lige alle mine ting der i. Klogt tænkt. Undtagen i mit armor, fordi det skal jeg bruge. Hvis jeg... vej til at dø. Kan du lige skrive dit navn til mig, sådan at jeg lige hurtigt kan... Nå, så kan vi se hvad brødet det går for. Ja, hvad går det for? Det er faktisk godt. 78 ja. For 1. Ja. Den er kæmpe. Au. Sådan der, du er det nu. Prøv lige at se, han... Der er en sparkel. Den er lidt mærkelig, den her selv, vil jeg sige. Ja, vi skal bare få noget mere jord, så kan
Det er lige for det her vand her. Jeg har nemlig lidt jord. I den her kiste her. Har du? Jeg har lige 2. Bare lige placere her i hjørnet, fordi skal vi komme noget crouch. Lad os svømme det lidt bedre. Nu er jeg vendt. Han er jo faktisk genial, ham der har boet her. Hvad? Der er noget svær og pickaxe og sådan noget her. Nice. Han er faktisk genial, fordi han er jo bare sat sådan en her. Og den kan man jo bruge til at få sådan flere ting. Nå ja. Hvis man har alt for mange seeds, så kan man bare bruge den deri. Og så får man det der, så man kan få flere. Så man kan få mere brød. Ej, vi er så tæt på. Nej, den blev. Nå, lad os bare gemme det her resten. Ja, jeg kan lige lade derind. Lad os bare... Og hvad skal vi nu? Skal vi hen og mine mere, eller hvad? Tænker jeg. Hvis du tager... Nej. Skal jeg kun ind og mine efter ressourcer? Ej, sten og sådan. Ja, det kan du godt, så mine flere bøger. Men jeg tjekker lige ind og ser Black Mark. Køb 45 per døb. Lige slutte det her afsnit af. Ja. Få en celle og alt det der. Ja. Der kommer den lidt for kort tid. Lad os bare lave lidt mere. Ja. Vi kan lige Vi kan faktisk gerne se det over på overtagen her. bare flere celler. Ja, det fandt jeg ud af. Så er der sgu noget brød, vi kan sælge, gutter. Jeg tænker bare, vi sælger det her. Og så går vi hen med det resten. Sådan der. Lad os bare det. Dejen med larmer. Jeg gør bare lige hurtigt sådan her. Hvad er vores næste mål? Vi har jo fået en celle. Yep. Jamen jeg tænker faktisk bare sådan at få nogle flere penge. Ja, så komme op i B. Yep. Jeg mener nok, det er 50.000, vi skal bruge der. Så er vi fejl. Jeg har faktisk en OK tæt på allerede. Jeg er allerede på 3%. Fedt mand. Jeg har 332 køj med penge. Og du kan da aldrig hvor meget procent jeg har. Spørg dem der ser med om hvad de skal lave i deres ferie, hvis de har. Nå ja. Bare skriv det ned i kommentarerne, hvis I har lyst. Ja. Du kan også bare lade være, hvis I ikke har lyst. Vi skal også holde øje med chatten og se om der er nogen, der sådan dropper ting eller noget. Nå ja. Lapis. Jeg er faktisk fint at gå der sælge. Dødt. Det er sælge man næsten ikke noget. Jeg har 11 dødt bare lige. 11 dødt. Yep. Så tænker jeg faktisk at gå tilbage og lave det sidste som færdig og så... Nej, jeg skulle komme på selv min season.
Jo, der er en diamond fyr. Han der Mr. Lupa står her igen. Han er bare fuldkommen cooked ham der diamond fyr. Nu har vi ikke brug for mere. Okay, jeg har en del nu. Okay, 2000. 2113 har vi. Nice. Hvis du kommer hen til spawn, så kan vi tænke, at jeg godt lige vi kan bruge 2 trier. Lidt to. Vi skal bare lige hen med det her først. Det her armor og så. Ja. Hej. Er der nogen derhen? Nej. Okay, godt. Ellers så offrer jeg mit liv, før du kommer derhen. Der er en der på det ben. Jamen, han tør ikke. Jeg husker ham der Mr. Lupa, det var ham der... Kæmper dig? Iron Axe. Nej, bro. Jeg har 2 til at kise. Skal du slash spawn? Nå. Bare vær klar med at skrive slash spawn. Hvis der er nogen efter dig. Og mit armor. Sådan der. Skal du slash spawn nu? Vent lidt. Sådan der. Bare mød mig hen ved casinoet. Ja. Nu har jeg fået fat i en Iron Axe. Fedt, mand. Yep, der er en der sådan prøvede at tjekke mig, så jeg knap ham. Hvis du får det her, ikke? Ja, hvis du får det her, så får jeg det. Okay. Jeg venter bare på, at du er færdig. Og vinder jeg. Og jeg vandt. Det er nice. Okay. Din Er det nyt? Ja. Hvad vinder jeg? Hvad vinder du? 300! 300. Du vandt 50. Vil du starte? Okay, jeg har ikke nogen der, du starter bare. Hvad vinder jeg? 600! 600. Du vandt stadigvæk noget. Ja. Hvad vinder jeg? Den er risk. Nej, jeg tager Nå. Må jeg starte? Ja, du starter bare. Lige sige, du vinder. Nej, ups, jeg kom til at trykke. Nå. Bare sig, hvad du vinder. Jeg fik en diamantnøgle. Jeg er en fucking Emil sko. De er gode. Ja. Må jeg få dem? De er seje ud. De er fuldt seje ud. De er fandme grønne. Skal jeg vise dig, hvordan det ser ud? Man kan godt se det. Nej. Jeg har gummistøvler på nu. Ja. Hvad får jeg? 100. 100? Yep. Shit, der kan jeg ikke løbe ind. Løb herren. Nej, hvor bange. Okay. Godt sidde. Nej, der er nogen Er der? Ja. Det var der lige før. Nå, jeg ved ikke om vores base skal være sådan her. Eller om vi lige skal mine det her lag. Den ser lidt grim ud sådan her, føler jeg. Men hvor meget jern har du? Hvor meget jern jeg har? Han er på at komme ind.
Jeg har minus 2, men jeg skal til at bruge noget... Nå nej, jeg kan bare smide. Jeg venter lige på at få min... Du overlevede ikke. Jeg har 2 iron. Vent, vi har kun lige her. Læg det i. Men vi har 10 iron, men jeg kan sætte en bucket for... Eller har vi en bucket? Nej, du skal ikke tage vandet. Nej, okay. Det var bare mere, om vi kan have det mere... bedre placeret. Vi gør bare sådan her. Det skal bare være i midten. Det er bedst, synes jeg. Okay. Nej, nu bare lige det her, så vi får lidt mere plads. Så det ser lidt mere pænere ud. Nej, ikke mig det der, Okay. Vi gør sådan her. Okay, giv mig lige det der vand der. Eller giv mig lige den der spand. Ja, craft den. Skal lige craft den? Ja. Ja. Det var ikke lige gennemtænkt. Hvor fanden er spanden? Den har jeg. Okay, skynd dig at tage det igen, ellers så... Skynd dig at sætte det der. Der. Ja, sådan der. Ja, nice. Skal lige fjerne den sidste ring her. Jamen, jeg gør det sådan her. Så. Så gør vi det lige lidt pænere. Okay, vi skal lave en der. Hvorfor? Det ser pænere ud. Så der er sådan lidt mere overskueligt. Ja. Sådan der. Jeg har placeret noget forkert. Ja, sådan der. Det er meget mere, hvis vi sådan kunne få en mere op. Så skal vi ikke... Tag lige vandet. Jamen, Og så sæt det dernede. En mere. okay. Det er lidt federe. Ja. Det er meget federe det her. Er det ikke? Jo, det er bare ikke lige så godt, men ja, det er federe. Færdig til den her. Nu har vi 23 år. Har du en hoved? Ja. Har du flere seeds? Præcis, ja. Her er den, så jeg køber lige. Fuck, men jeg troede lige ham, der han sagde mit fucking navn, ham der er Valdemar Gaming. Nå. Nå. Hvorfor har vi kun 2 til års? Det giver mening. Vi har 5 her, hvis der. Jamen det var ikke dem. Nå, der var der en. Du skal også tænke over, at jeg minede nogen, hvor der sådan var for weed, der minede en. Okay, men lidt... Så lad os se, hvis vi så måske ikke får rykket den her herop, fordi så er vi plads til... Fiskestang. Ja, vi har en Hvad fanden kan vi bruge den til? Ikke så meget. Til at fiske. Fuck, hvor sygt. Men jeg skal lige tjekke, om man kan lave hoppers nu. Ja, Der er en chest. derovre. Tror vi ikke. Så kan vi sætte et til ekstra jord. 3 ekstra.
ikke. Nej, nå fuck det. Vi kan bare placere to ekstra små chests her, hvis der er. Hvad? Vi kan bare placere to ekstra små chests her. Mange chests. Ja, det er du ret i. Skal vi ikke bare lave det til det dødt også? Jo. Jeg er... Nå. Jeg går hen og miner 3 imens, hvis det er. Ja. Bare giv mig et crafting table heroppe. Bare sæt et crafting table heroppe. Ja, okay, det var så ikke der. Oh no. Ja, jeg skal lige teste nu. Hvis jeg gør sådan her. Og vi kan stadig åbne den så. Kan vi stadig åbne den? Nå ja. Det skulle jeg... Nå ja, det... Nu mangler vi et crafting table et eller andet sted. Nej, kan vi ikke have et crafting table der? Nej, vi kan bare placere en lige nedenunder. Jamen, så har vi ikke noget her. Så har vi ikke nogen crafting table her. Sådan der. Nu kan vi Eller... gå op. Nå, ja okay. Men... Ja, placeret der. Okay, jeg tænker bare, at jeg går til... Oh shit, der er mange derude. Bare skal slash spawn. Hvis du skal til et andet sted. Det kan ikke bruge det der crafting table dog. Det er ekstremt. Fuck, det er lige nice, vi fik en base med så meget i. Nå, gutter. Tak for at I så den her. Husk at like og subscribe. Og vi skal lave næste gang, hvis det er. Ja. Ja, vi skal spille noget andet end Minecraft. Nå. Ja. Vi ses. Vi ses.